Nå, det er utroligt svært at tage imod, men altså, jeg synes stadigvæk, at det er, jeg synes stadigvæk, det er en usædvanlig præstation, hvad vi har lavet i år. Vi er også set over hele sæsonen har haft rigtig meget modgang, og det og trods alt det så står vi, jeg tror det er 6 runder før vi er færdige, står vi og har sikret Champions League til næste år og er fuldstændig med i kampen om tysk mesterskab, så det synes jeg under de omstændigheder synes jeg det er fuldstændig fantastisk, så jeg vil gerne acceptere en sølvmedalje, men det er klart at når det var når det var så tæt som det var, og det vi ender med at være med lige ind til allersidste sekund, så gør det selvfølgelig ondt. I spiller utrolig mange kampe i sådan en sæson og skyder masse mål, der er mange point på spil, og så afgøres det hele i et par minutter, i et par sekunder. I er færdige allerede i dag og sidder foran tv-skærm og ser de sidste minutter Rhein-Neckar mod Kiel. Hvordan var det dernede at stå der foran den skærm og se det? Jamen, jeg så det ikke. Jeg stod ikke foran skærmen. Jeg er dårlig til sådan noget, så jeg sad lidt væk og kunne ikke rigtig se noget og ventede egentlig bare på reaktionerne fra de andre. Man kan sige, det var jo bare vildt ærgerligt. Altså, der er ikke så meget at sige. Altså, også fordi, at alt spillede egentlig vores vej, at de havde bolden til sidst, og de er oven i købet i overtal, ikke? Så det er selvfølgelig ærgerligt, at de i hvert fald ikke, at de i det mindste ikke får sendt en afslutning afsted. Men altså, jeg er utroligt skuffet over, at vi selvfølgelig ikke vinder, når vi var så tæt på, men altså havde de vundet med 8, så havde det måske været lidt nemmere at sluge, ikke? Men igen, jeg synes, vi skal holde fast i det, vi har leveret i den her sæson, og det synes jeg har været utroligt, og jeg synes, at alle, både dem, der har været så uheldige at få skader, og dem, der rent faktisk har været i stand til at kunne spille, alle har bidraget til fællesskabet og til holdet og til klubben i den her sæson, og det er meget, meget det er meget, meget imponerende og fedt at være med til at se, at i en tid, hvor verden er blevet splittet en del, og vi skulle alle sammen holde os fra hinanden, jamen så er vi lidt gået i den anden retning, og rent faktisk synes jeg, at vi som hold og som klub står endnu stærkere nu, end vi gjorde inden pandemien. Og det håber jeg meget, meget på, at vi holder fast ved, fordi det er et utroligt stærkt sammenhold, der er både i holdet og i hele klubben generelt, så der er lys forud. Tak for det. Velkommen.